Jamen, velkommen til. Mit navn er Erik Borg, og jeg er medejer af Daytrader.dk og også jeres vært i aften, hvor vi altså har inviteret Jakob Haussmann, der er CEO og founder af Tillux Trading og porteføljeforvalter i sit eget Herculios. Jakob har brugt 6 år på at udvikle og analysere avancerede handelssystemer, og flere af disse er nu i stand til at identificere aktier med potentiale. Og det er en eller flere af de strategier, som vi skal høre om i aften. Inden jeg byder velkommen til Jakob, så vil jeg kort sige, at webinaret her er en del af forløbet 5 supertradere afslører deres strategier. Og hvis nogen af jer mod forventning ikke er med i det forløb, så vil jeg da klart anbefale det. Og I tilmelder jer ved at gå ind på daytrader.dk. Og så trykker I jer simpelthen frem til forløbet her, hvor I så kan tilmelde jer. Og vi har allerede haft nogle spændende webinarer, blandt andet Richard Nielsen fra Autostock, som fortalte om nogle relativt simple strategier, som har givet overskud år efter år. Og vi får senere besøg af en privat trader, Anders Dahl, som har udviklet sit eget system, som han lever af og tjener det tredobbelte af, hvad han gjorde, da han var fastansat. Og så får vi en amerikaner, som har udviklet et system til at teste og analysere strategier. Og så får vi jo også Anders Slodrup, Jakob Haussmann, som vi har i aften. Og alt det og mere til kan I altså se, hvis I tilmelder jer det her forløb. Så vil jeg så også sige, at hvis I synes, at de strategier, som vi kommer ind på i aften, er rigtig spændende, så vil jeg anbefale jer at tilmelde jer vores kanal, Nordic Traders, hvor man simpelthen kan få tilsendt signaler automatisk ned på sin telefon via chatprogrammet Telegram. Og der kommer vi til at køre nogle af Haussmanns strategier også, som vi får præsenteret i aften. Den kan man altså få ned, lige så snart et af hans signaler bliver udløst ned på sin telefon, og så kan man jo selv handle det, hvis man vil det. Så I kan simpelthen lige på daytrader.dk, og der kan I tilmelde jer kanalen her, hvis I har chatprogrammet Telegram. Nok om det. Nu vil jeg byde velkommen til Jakob Haussmann, som skal holde aftens oplæg. Jakob, kan du høre mig? Det kan jeg godt. Jeg håber også, at du kan høre mig. Det kan jeg netop, og så skifter jeg over til dig. Og jeg ved ikke, jeg kan ikke se webcam af en eller anden grund. Har du tændt på dit webcam? Nu har jeg i hvert fald tændt på det. Okay, og nu skulle du gerne få skærmen over til dig, så vi kan se din præsentation, og så kan jeg jo lige så godt lukke ned for mit eget webcam. Der er ingen grund til, at I kigger på mig imens. Yes. Godt. Nu kan vi se din præsentation. Super. Så jeg skal lige være sikker på, om I kan se mig eller ej, fordi jeg ved det ikke. Kan du se mig også? Jeg kan ikke se dig, men jeg kan det selv. Jo, det kan jeg faktisk godt. Det er da lidt irriterende, men jeg prøver at trykke på knappen igen og se, hvad der sker. Er jeg væk nu? Nu er du væk. Okay, skønt. Hvis der er nogen, der stadig ser mig, så på I lige sige til. Men ellers går vi bare i gang. Jakob, ordet er dit. Hvis I har spørgsmål til Jakob undervejs, så skriver I dem bare i den lille boks, hvor I også skrev, at I kunne se mig. Så stiller jeg spørgsmålene videre til Jakob, hvis det lige passer ind i sammenhæng. Men du kører den bare herfra, Jakob. Det var godt. Så vil jeg sige tak, og tak fordi I gad komme og høre på, hvad jeg har at sige. Jeg vil i dag præsentere en breakout-strategi, som jeg har arbejdet ret lang tid med, og som jeg har automatiseret til at kunne automatisk handles gennem algoritmer. Selve fremlæggelsen kommer til at gå igennem lidt forskellige aspekter, og først skal vi lige have en lidt bedre forståelse af, hvad algoritmer er, og hvordan det bliver brugt, så I også kan bruge resultatet ansvarligt. Sådan. Så jeg vil lige starte med kort at introducere mig selv. Så jeg har 6-7 års erfaring, eller hænger, hvad vurderer, hvornår man starter. Jeg startede faktisk med at vinde en investeringskonkurrence i Texas, og har efter det har det taget for sig. Jeg startede som daytrader med at sidde og handle manuelt fra dag til dag, baseret på, om jeg læste, at markedet steg eller faldt. Og så brugte jeg mange år på det, hvor jeg tabte penge. Men så i løbet af den periode oplevede jeg et par systemer, der faktisk virkede. Og så prøvede jeg at handle dem, og så oplevede jeg, at jeg havde ret svært ved at handle dem i de her strategier.
Så endte jeg med at hyre traders, der kunne handle de strategier for mig. Og det har så stille og roligt udviklet sig ind til en meget større brug af algoritmer til både analyse, identifikation og også eksekvering af handler. Jeg har et par resultater, jeg kan vise. I 2020 var jeg så heldig at handle en strategi, der endte med at performe rigtig godt og havde et rigtig højt afkast. I dag har jeg 4 algoritmestrategier, der er færdige, og målet i slutningen af året er at have 20. Jeg har opsat en meget, meget stor backend analysesoftware, der gør det muligt at analysere rigtig, rigtig mange forskellige variable. Det kunne være alt fra fundamentalt til teknisk, til volumen, til hvor mange der besøger deres hjemmeside, og hvor mange der nævner dem i tekst osv. Og så har jeg også implementeret en backtesting software, der er faktisk meget realistisk, inkorporerer market fees, spreads og fees. Og til sidst så har vi roadmappen klar for de næste 16 algoritmer. Så det var lige meget korte træk. Og det man typisk ser, når man tænker på trading, det er jo, at man sidder foran markedet og sidder og handler dag til dag og ser bevægelserne. Og det jeg i dag vil komme med, det er en lidt anden tilgang til det her. Man sidder stadig meget foran computeren, men det er ikke nødvendigvis, at man bruger så meget tid på at kigge på aktier og på grafer. Så før vi går i gang med det, så lad os lige komme lidt ned på de forskellige handelsstrategier. Og med det, vi har til det. Så jeg er sikker på, at I alle sammen kender til teknisk og fundamental analyse. Teknisk analyse er jo i høj grad, at man tror på, at ved at kigge på grafer, tendenser, trends og prisudvikling, at man kan forudsige fremtidig prisudvikling, eller i hvert fald, at man kan sætte sig selv i en position, hvor man kan profitere på fremtidig prisudvikling. Fundamental analyse er lavet lidt i en anden boldgade, hvor man i højere grad prøver på at sige, på at kigge på dataen bag selskabet og vurdere selskabets værdi, og så på den måde kan man måske finde et selskab, der værdiansæt lavere end andre selskaber i samme branche med samme nøgletal. Fælles for de to tilgange, jeg lige nu har beskrevet, det er jo, at så længe man gør det baseret på, hvad man selv tror og mener og føler, så er det det, der hedder discretionary trading. Og det er jo i stærk kontrast til mekanisk trading. Discretionary trading er sådan, de fleste af os starter. Og det er jo det her med, at man tror, at man selv kan aflæse informationen korrekt i gerningsøjeblikket og træffe det rigtige valg. Mekanisk trading er næsten det modsatte. Her tror man ikke på, at man i beslutningsøjeblikket kan træffe det rigtige valg, og derfor har man lagt planen på forhånd. Så en discretionary trader kan jo sagtens sidde og handle nogenlunde de samme ting som en mekanisk trader, men måden de gør det på er meget anderledes. En mekanisk trader vil kun følge en strategi helt slavisk, uden at tage højde for noget, som ikke står i strategien, hvor en discretionary trader måske godt kunne tage højde for noget, som ikke nødvendigvis er i hans strategi eller hendes strategi. Jeg startede som discretionary trader og bevægede mig lidt videre. Og det jeg så bevægede mig videre til, og det jeg vil prøve at bruge noget tid en dag på at opvise om, det er, at du kan komme rigtig, rigtig langt med algoritmer og bygge nogle meget smukke systemer, som måske ikke var muligt for bare en normal trader. Og før vi kommer i gang med det, så skal vi lige kort fortælle, hvad en algoritme. Og I kender typiske algoritmer fra Facebook og Netflix og Google, og helt grundlæggende så er det jo bare en proces, der er automatiseret. Algoritmer kan være meget, meget avanceret, kan tage højde for rigtig, rigtig meget data, men det kan også være meget, meget simple algoritmer. Og inden for tradingbranchen, i hvert fald inden for de markeder, jeg arbejder på, så er der ikke noget behov for at gøre dem meget avanceret. Der kan du faktisk holde dem til et relativt simplistisk niveau, og stadigvæk have rigtig gode resultater. Og det er det, vi får at se på lidt senere. Tak. Ja. Der er lige kommet et spørgsmål allerede. Faktisk to spørgsmål. Hvad mener du med, at Netflix har en algoritme? Det er det ene. Og det andet er, afkast. Du sagde, du havde et godt afkast. Men Håkon, han er interesseret i at vide, hvad var egentlig dit afkast i 2020? Det var 650%. Wow. Men det er ikke, altså det er jo ikke, det er ikke, det kan man ikke helt forvente at få år for år jo. Medmindre man løber en høj risiko. Jeg kan godt se, jeg skulle lige forklare det. Netflix har jo en algoritme, der recommender, hvilke film du har lyst til at se. Det er mere for, at algoritmer er ikke noget nyt. En trading-algoritme har de selvfølgelig ikke. Det kan jeg godt se. Der burde jeg lige have været lidt mere direkte. Det leder jo så videre til det her spørgsmål. Kan algoritmer være en gamechanger i aktiemarkedet? Og det er jo så det, jeg våger at sige. Det kan det. Og kan det være en gamechanger for portefølje generelt? Og det vil jeg også påstå, det kan. Og så lad os se i slutningen af den her time, om,
om I måske er enige eller uenige. Så lad os lige kort snakke om, hvorfor vi har algoritmer. Algoritmer har nogle karakteristikker, der gør, at de adskiller sig relativt meget fra menneskelige traders. Og en ting, jeg virkelig kan genkende til, det er, at algoritmer jo ikke har følelse. De handler altså en strategi, om du selv vil det eller ej. Og det er noget, som jeg har haft rigtig stor glæde af. Derudover så giver algoritmer faktisk, ifølge mig, meget mere overblik omkring, hvornår performer din strategi, hvornår performer den ikke. Hvor meget kontrol har du, hvor meget stabilitet har du, for når du backtester en algoritme og forwardtester en algoritme, kan du se under hvilke omstændigheder det virker. Du kan for eksempel se, at mange long strategier performer ikke særlig godt, når markedet er under sit 200-dages glidende gennemsnit. Og du kan udregne en masse små nøglevariabler for rent faktisk blive meget klogere på, hvad der får din strategi til virke eller ej. Derudover kan algoritmer faktisk også handle rigtig mange ting, som en menneskelig trader aldrig vil kunne administrere selv. Til sidst har jeg skrevet uncorrelated returns, eller ikke helt til sidst. Og det er jo fordi, algoritmer giver dig faktisk mulighed for at have afkast, der er ukorreleret med markedet. Og hvad betyder det egentlig? Og det er jo tilbage til en gammel sang om, du kan diversify dig ud af risiko, og det kan du. Men når markedet falder, så falder langt de fleste markeder jo med det. Vi ser kryptomarkedet falde, vi ser aktiemarkedet falde, vi ser faktisk også obligationsmarkedet i høj grad ryge, og så kan man godt sige, at obligationsmarkedet har været negativt korreleret de sidste 20 år, men hvis man kigger fra 1980 til 2000, var det faktisk positivt korreleret. Algoritmer derimod giver dig faktisk muligheden for at sammensætte handelsstrategier, der tjener penge, når markedet falder. Og ved at kombinere mange af de her strategier, kan du faktisk få et rigtig, rigtig stærkt afkast. Og tro mig faktisk, for jeg har selv været der. Jeg er jo gået fra daytrading til datatrading over mange, mange år, men jeg vil nu i dag identificere mig betydeligt mere med at være en datatrader, frem for at være en daytrader. Den her person, I ser på billedet nu, er ikke længere mig. Det var mig en meget lang periode, hvor jeg sad foran markerne i 12 timer ad gangen. Nu sidder jeg foran min kode i 12 timer ad gangen og bygger mange af de systemer, jeg har fundet på markederne. Og lad os lige tage et meget kort eksempel, for det kan måske være en lille smule svært at forestille sig, hvad kunne en algoritme være. Så prøv alle sammen at forestille jer, at vi sætter os ned og siger, vi vil gerne have en algoritme. Og så kommer vi frem til, vi finder for eksempel 200 aktier i small- og mikrocap-markedet i USA, og Europa, og Asien og Australien. Og så finder vi de aktier, som for eksempel, eller de virksomheder, som handler med olie. Så det er altså selskaber, der tjener penge på at producere og sælge olie videre. Så de er jo meget påvirket af olieprisen. Så kan vi bygge en algoritme, der ligger og varetager oliekursen. Og hvis prisen på olien stiger eller falder signifikant, så kan vi vores algoritme gå ind og kigge på de her 200 selskaber og sige, hvilke nogle af dem har reageret på olieudviklingen, og hvilke nogle har ikke. Og så pludselig har vi altså en strategi, vi kan arbejde med her. Så kan man sige, hvordan udnytter man strategien? Køber man bare de aktier, som ikke er, altså hvis olieprisen nu er steget, så vil mange af de her 200 aktier være steget, men ikke dem alle sammen. Kunne man så købe dem, der ikke er steget? Eller skulle man købe dem, der ikke er steget, og short dem, der er steget, for derefter at hedge sig selv? Der er faktisk relativt mange måder at udnytte den her edge på. Den her edge vil være meget, meget svær at udnytte, hvis man bare var en manuel trader, for så skulle du altså sidde og holde øje med flere hundrede aktier ad gangen og mange råvarer. Hvis man så gerne vil gøre den her strategi lidt bedre og lidt mere stabil, så kan det være, at man skulle sige, hvorfor kun kigge på olie, hvorfor ikke også kigge på andre råvarer, og hvorfor kun kigge på mikro- og small cap aktier, kan det betale sig at kigge på større aktier, og hvor lang tid burde man holde de her positioner, burde man holde det et par dage, eller burde man holde det et par uger, hvad er ens risikostrategi. Og så til sidst kan du faktisk bygge et rigtig, rigtig smukt system op på en relativt simpel idé, som er at gøre brug af inefficiencies på markedet, og at de store spillere ignorerer de her mindre aktier i høj grad. Ja, jeg håber, at det gav lidt mere klarhed omkring, hvad en algoritme for eksempel kunne være. Den algoritme, vi kommer til at kigge på lidt senere, det er jo en breakout-algoritme, som ikke nødvendigvis bygger på noget fundamentalt. Men før vi går ind i det, så lad os lige meget, meget kort og lige opsummere de her punkter. Lige komme ind på, hvorfor er det egentlig, at den her
arbitrage algoritme på en råvare, såsom olie, eller kakao, eller vanilje, eller hvad end det skulle være, hvad det egentlig den kan. Så den vil jo faktisk give, hvad jeg vil påstå, det der hedder ukorrelerede resultater. For om markedet stiger eller falder, så er misprisen markedet af og til de her store bevægelser i råvarer. Og der kan du altså gå ind og udnytte det, om markedet er stigende eller faldende, så den her strategi er altså ikke påvirket, og om indekserne stiger eller falder. Og det er rigtig værdifuldt. Det kan godt være, at det er påvirket i forhold til, hvor tit det sker. Man kan for eksempel forestille sig, at der er flere arbitrage trades, når markedet falder, fordi der er mere aktivitet, end når markedet stiger. Men selve profitabiliteten per handel er nogenlunde den samme. Så lad os lige kort tage et skridt tilbage og sige, hvad blev så min vej, og hvad er det så, jeg laver i dag, og hvorfor er det, jeg står og våger påstå, at algoritmer måske kunne have en positiv indflydelse på privatpersoner og traders portefølje. Jamen i dag, så har jeg et klart mål om at udvikle 20 algoritmestrategier i slutningen af det her år. Disse 20 strategier kommer i høj grad til at være ukorrelerede, og de bygger alle sammen på ren statistik, ren matematik og kvantificeret markedslogik. Og hvad betyder kvantificeret markedslogik? Det betyder faktisk, at i stedet for at man handler på tommelfingerregler som at overhead resistance, når der er support og når volumen stiger meget, så det er et god idé at købe, så sætter man sig faktisk ned og kvantificerer det, så du laver faktisk data på det. Og hvad jeg har oplevet, det er, at nogle af de her tommelfingerregler virker faktisk på nogle aktier og på nogle strategier, men de virker overhovedet ikke på andre aktier og andre strategier. Og i stedet for at sidde og gætte til, hvornår virker det, hvornår virker det ikke, så vil jeg meget hellere bare sætte mig ned og lave dataen på det og finde ud af, er det relevant at inkludere det her i det her system eller ej. Og så er der en sidste ting, og hvis der er noget, I skal tage med jer herfra, så vil jeg sige, at det er det her, der har gjort forskel for mig. Og jeg håber, at den her GIF afspiller sig så godt, som den nu kan. Og det ser fantastisk ud og meget specielt ud. Jeg kender på, at det er en fisk, der spiser andre fisk. Ja, altså i mit hoved er det en val, men jeg vil ikke udelukke det et andet dyr. Men det handler om, det er, at man skal vælge sin konkurrence med omtanke. Med rigtig stor omtanke. Jeg har prøvet gentagne gange at bygge valutasystemer, og jeg har også prøvet at bygge systemer for store aktier, og jeg har bare aldrig kommet i nærheden af noget, der rent faktisk var rigtig godt. Slet ikke. Hvor hvis jeg gør det samme på de mindre markeder, og lægger der samme energi og tid i det, så kommer jeg frem til nogle strategier, der virker rigtig, rigtig godt. Og jeg har ikke hele forklaringen på det, men jeg tror, forklaringen i høj grad handler om konkurrence. På de store markeder er der rigtig, rigtig meget konkurrence. Der er rigtig mange smarte players, der ved meget mere end jeg gør, som kan påvirke markedet meget mere end jeg gør, og som måske også har mere avancerede algoritmer end jeg har. Så hvorfor vil jeg konkurrere med dem? Jeg vil meget hellere konkurrere på nogle mindre markeder, og det er derfor, jeg stadigvæk til den dag i dag fokuserer i højere grad på mindre markeder. Og hvad kunne et mindre marked være? Og det er for eksempel et marked som small cap marked i USA. På det her marked er der faktisk ikke særlig mange fonde, der kan være med, for de har simpelthen for mange penge til at kunne handle det. De største algoritmehuse i verden gider heller ikke at handle markederne, for de er simpelthen for små for dem. Så det skaber altså en ret gunstig konkurrencesituation, hvor du har mulighed for at konkurrere mod måske de penge, der ikke er helt så smarte som de dygtigste. Og det er altså i mit hoved afbilder det lidt ligesom en val. Du er relativt stor, du har ikke så meget frygte på de her markeder, og du går ikke så meget op i, om du fanger lige den ene eller den anden fisk, eller krill, eller hvad den lige kommer an på, hvilken valg det er. Du kører igennem, du handler dine forskellige strategier på de her mindre markeder, og så vokser du dig faktisk ret stor alene på grund af det. Det er ikke fordi, du targeter en specifik strategi på et stort marked, som jeg ved mange gør. Det har jeg simpelthen ikke fundet nogen strategier, der kan holde til i længden. Så husk at vælge jeres konkurrence med omhu, bestemt på disse markeder. Man kan virkelig spare meget tid. Nå, til sidst vil jeg lige sige, det her lyder måske lidt for godt til at være sandt. Man vælger nogle nicheområder, man gør det rigtig godt, man kan tjene penge, når markedet falder, man kan også tjene flere penge, end indekserne gør.
Det lyder lidt for godt til at være sandt, det forstår jeg egentlig godt, men synes, og jeg kan dog heldigvis berolige jer med, der er faktisk rigtig, rigtig mange, der har gjort det her før, men man ved næsten ikke, hvem det er. Og det er måske kom bag på jer, men der ligger faktisk et selskab her i København, der har gjort det her før mig. Og der ligger sikkert rigtig mange flere her i Danmark, som jeg ikke kender til. Og den eneste grund til, at jeg tilfældigvis kender til dem her, det er fordi, jeg har mødt nogle af deres tidligere studiekammerater, som I kender til dem stadigvæk. Historien går vist, og jeg har ikke snakket med dem personligt, men historien går, at de fandt ud af i 2010, at når en årsrapport ramte, eller en kvartalsrapport ramte, så tog det markedet 10 sekunder, eller sådan noget, 20 sekunder, før prisen reagerede, fordi folk skulle gå ind og læse årsrapporten, før de kunne vurdere, om aktien skulle stige eller falde. Så ved at bygge en algoritme, der rent faktisk gik ind og læste årsrapporten, så kunne de jo handle det i den her periode. Og historien går, at de havde et afkast på mange 100% i mange år efterfølgende det her. Så har jeg så fået at vide, at de har så videreudviklet sig til nu at ligge i after hours og handle long and short, og haft et stort afkast på det her. Og sidst har jeg så hørt, at de har bevæget sig over til at handle noget arbitrage trades på Black Pools Market, som er ret avanceret. Deres regnskaber ligger faktisk online. De har 420 millioner nu i deres egenkapital. Det er ret godt klaret. Så vidt jeg har hørt, har de ikke løftet investorer og bare handlet deres egen kapital. Så der er altså faktisk en del, der gør det her før. Og hvis vi skal tage et lidt mere kendt eksempel, så har vi jo The Medallion Fund, som I nok har hørt omkring. Det er jo nok den mest kendte algoritmefond nogensinde. De sidste 32 år eller sådan noget, har de haft et gennemsnitligt afkast på 66%, tror jeg. Og de har ikke haft et eneste tabende år, undtagen de første 2 år af deres levetid. Og her kan vi altså se, at den sorte linje er deres afkast, og den blå linje det er S&P 500's afkast. Vi kan se, at når markedet er meget volatilt og meget aktivt, så outperformer de her algoritmestrategier ret aggressivt. Og det er ikke fordi, at vi kommer til at handle de algoritmestrategier, de handler, for deres algoritmestrategier er meget mere avanceret, og de handler også meget større markeder. Men det her med at handle algoritmer og få rigtig gode afkast er absolut ikke noget nyt. Det er bare noget, man så ofte ikke hører om. Og lad mig lige prøve at sådan lidt akademisk gå til værks. Jeg beklager allerede på forhånd kvaliteten af dette billede, men det er ret vigtigt. Så hvis I på noget tidspunkt har har i hvert fald blevet undervist i det, så lærer man, at hvis du vælger én aktie og kun investerer i én aktie, så får du et meget usikkert afkast. Og hvis du vælger 50 aktier, så får du et mere stabilt afkast. Det er jo det, vi kalder diversificering. Og hvad jeg egentlig våger at påstå her i aften, det er, at ved at bruge algoritmer, kan du faktisk fjerne market risk. Så lad os lige kort gå igennem den her model. Ved at have flere aktier, så fjerner du din afhængighed af en enkelt aktie. Så ved at have flere aktier, så opnår du simpelthen mindre udsving i din portefølje i dit forventede afkast. Og det er derfor, vi på det sidste er blevet meget glade for indekser. Men som I kan se nederst i den her graf, så har vi market risk. Og market risk ændrer sig altså ikke alt afhængig af, hvor mange aktier du har. Og market risk, det er, når hele markedet falder. Så hiver den altså alt med sig. Og så kan det godt være, at du er diversificeret på tværs af sektor og land og industri, og du har vægtet det korrekt, men hvis alt falder, så falder dine investeringer altså også. Og hvad jeg våger påstå i dag, det er, at ved at gøre brug af algoritmer og bygge strategier, der er ukorrelerede med markedet, eller endda negativt korrelerede, og sammensætter dem med flere forskellige strategier, så kan du faktisk fuldstændig fjerne market risk. Og så kan du ende med at have en strategi, en samlet portefølje algoritmestrategier, som outperformer markedet år efter år. Og lad os så tage et kig, for nu har jeg da også teaset lidt længe. Lad os tage et kig på den strategi, jeg har tænkt mig at snakke lidt om i dag. Så den måde, den her strategi blev til, det var meget lang tid, og det er jeg sikker på, at I ikke kan ikke anerkende til, for jeg har da flere gange skrevet en mail, men nu er den ved at være færdig, og så viste det sig, at den ikke var ved at være færdig. Jeg startede på den her tilbage i november, efter at have bygget rigtig mange short-strategier, så er det jo ret svært at handle short-strategier desværre, for du skal jo finde steder at shorte dem, du skal have mange forskellige brokers, og du skal også have meget specifikke brokers, så det er administrativt meget bøvlet. Så derfor tænkte jeg,
lad os bygge en long-algoritme. Det er noget, jeg indtil videre ikke har haft succes med, men heldigvis har det ændret sig. Jeg kiggede rundt på internettet, jeg søgte rundt på Twitter og StockTwits. Jeg fulgte med i nogle af dem, jeg rigtig godt kunne lide, nogle af de andre på, eller nogle andre på markedet, som klarer sig godt, og som deler meget omkring det. Og så stødte jeg på et par forskellige strategier, og en af dem, det var en breakout-strategi. Og den her breakout-strategi havde performet utrolig godt de sidste 10 år, og så tænkte jeg, at det kan være, at jeg kan lære noget. Og det er altså den, vi kommer til at kigge lidt på nu. Så lad os tage et lille sneak peek på resultatet. Og jeg håber, I kan se tallene nogenlunde, men I skal lige vide en del omkring det her resultat. Så lad os lige starte med nøgletallene. Vi har med den her sammensætning, er der 1626 trades over de sidste 22 år. Vi har en Sharpe ratio på 0,85, og så har vi en profitfaktor på 2,05. Lad os lige ignorere Sharpe ratio, fordi det giver næsten ikke nogen mening, når du handler altså sådan nogle algoritmestrategier isoleret. Måske samlet set, når du har en portefølje af dem, men isoleret, så er det sådan lidt hip som hop. Profitfaktor derimod, det er faktisk rigtig, rigtig værdifuldt. Og profitfaktor, det er, at du tager alle dine vindende handler og lægger dem sammen, og så dividerer du det med alle dine tabende handler og lægger dem sammen. Så det her egentlig viser, det er, at hver eneste gang du taber en krone, så vil du på den her strategi så få 2,05 kroner tilbage. Profitfaktor er ret svær at manipulere med, for det kan godt være, at du fjerner et par gode og et par dårlige trades, men din profitfaktor ændrer sig faktisk ikke synderligt, og det er derfor, at det er min klart favorit nøgletal at bruge. Hvis vi lige tager et kort kig på grafen, så skal I være opmærksom på, at den her graf er ikke eksponentiel. Det er en logaritmisk graf, en naturlig graf, og grunden til den er det, det er, så vi kan sammenligne på tværs af perioder. Det vil altså sige, at en stigning på, lad os sige, den her størrelse her er fuldstændig den samme procentuel, som den er her og herop, og ligeledes med fald. Hvis vi rent faktisk havde eksponentiel vækst på den her, så ville grafen bare ende med kun at vise det sidste, fordi det vil stige så voldsomt, da resultatet vil måske være 100 frem for 10, som den er på nu. Og det er heller ikke så meget det egentlige afkast, man skal tage væk fra det her. Man skal tage væk fra, at den her strategi giver meget, meget flotte risikojusterede afkast på tværs af tidsperioden. Betyder det så, at den performer stabil altid? Det gør det absolut ikke, fordi den her strategi, det er en strategi, der går long i aktier. Og når markedet falder, hiver det altså ret meget med ned. Så derfor kan det godt være, at den kan tjene en lille bitte smule penge, når markedet falder, men ofte går den sidelæns. Og det er altså derfor, vi blandt andet ser de her sidelæns perioder. Det skyldes jo, at markedet ikke har været gunstigt i den periode. Og det medfører jo, at sådan en strategi som den her, vil jo være en strategi, man skulle handle som tilføjelse til en allerede eksisterende portefølje, men ikke som porteføljen i sig selv. Hvis vi lige skal tage et kort kig på min nuværende porteføljealgoritmer, så har jeg 4 algoritmer i dag. De er alle sammen med long, og har samlet en overall korrelation med markedet på 0,5. Og hvis vi ser på de forventelige årlige afkast, så vil det årlige afkast for mine 4 algoritmer på nuværende tidspunkt være mellem minus 0,3 til 2 gange den maksimale drawdown. Og det vil altså sige, at hvis du risikerer 30%, så kan dit årlige resultat gå mellem 10 og 60%, med selvfølgelig er der ikke lige stor sandsynlighed for, at det rammer alle værdier, men nok med en høj sandsynlighed, at du rammer omkring 20%, hvis du har en risiko på 30%. Lad os lige prøve at gå lidt længere ned i Swedish Breakout, som strategien hedder. Så lad os tage et par setups, og jeg har valgt 2 setups. Men først skal vi selvfølgelig fortælle, hvad setups er. Ja. Jeg er lidt forvirret, og derfor så er det et spørgsmål for mig. Altså, du har lavet dig inspirere af Swedish Breakout, men du har jo, som er en relativt kendt strategi, er det rigtigt forstået? Og så har du forfinet den og gjort den måske lidt bedre. Er det rigtigt forstået? Ja, altså, jeg blev inspireret af en svensk trader, der handlede det her breakout. Jeg ved ikke helt, hvad han kaldte det. Og kiggede på nogle af de ting, han brugte, og prøvede at kvalificere det. Din strategi hedder Swedish Breakout, fordi du er inspireret af en mand fra Sverige. Så det er din strategi, I hører om. Okay. Yes, det er fuldstændig min strategi, I hører om nu. Ja, det er sådan, man typisk starter med at finde strategier. Det er i hvert fald sådan, jeg typisk starter, men der er noget, jeg selv ikke er aktiv på markedet, så kan du godt lade dig inspirere, hvad andre gør succesfuldt, og så se, om har de fat i en lang ende, eller har de bare været heldige. Ofte så er det lidt af en kombination af begge ting.
For eksempel ham jeg lød mig inspirere af, har en meget discretionary tilgang. Så han vurderer meget fra dag til dag, om han vil handle eller ej. Hvor det er slet ikke så systematisk. Men i hvert fald, lad os lige kigge. Det er relativt nemt at identificere de her setups. Og vi kan starte med at sige, at den skal have en, vi gider kun at handle aktier, der er ret aktive. Så vi skal have en aktie, der er steget mindst 30% over de sidste par måneder. Så skal vi have en sidelæns bevægelse efter den her stigning på 2-8 uger. Og så får vi faktisk et breakout. Og så måske skal jeg bare sige igen, så skal vi være opmærksom på, at det her det er altså en long strategi, der går long på mange forskellige aktier. Så derfor er det jo nok ret korreleret med markedet, og det kan jeg bekræfte, for det har jeg kørt data på. Så derfor har vi et markedskriterium, det er, at vi vil kun handle den her strategi, når markedet er over sit 200-dages ledende gennemsnit. Og det skal nok lige komme lidt længere ind på, for du kan faktisk godt handle den, når det er under, men man skal være opmærksom på et par ting. Så lad os lige tage et par eksempler. Så vi har for eksempel LLY, og her kan vi se, at vi har en aktie, der er steget relativt pænt i en periode på et par måneder. Så har vi en sidelæns bevægelse, og så har vi faktisk et brud. Og man vil så gå long på det her brud, og så er spørgsmålet så, hvad gør man derefter? Fordi i det her tilfælde kan man sige, der skulle man bare holde den et par dage, men skulle man virkelig det? Er det overhovedet sandsynligt? Vi kan jo for eksempel se, at der kommer også lidt nyheder og lidt udbytte i den næste periode. Lad os tage et andet eksempel. Her har vi et meget fornyeligt eksempel. Poshmark, som har en stigning, en sidelæns bevægelse og så et brud ud, og man tager den så på brudet i løbet af dagen, altså når brudet sker. I det her tilfælde kan man se, at Poshmark faktisk fik et buyout-tilbud, tror jeg. Det er jo simpelthen derfor, den, eller merger, eller hvad nu den der, og gik sidelæns. Det er faktisk ikke noget, man strategien er særlig fokuseret på. Det er ikke, fordi du prøver at forudsige de her bevægelser, eller de her nyheder. Du prøver bare at reagere på bevægelsen i aktien. Så det er relativt ofte, at du faktisk går long i en aktie, som så kommer ud med nogle gode nyheder efter, fordi du er gået long på momentumet. Lad os lige prøve at snakke lidt om det. Nu jeg, håber jeg, at I kan huske nogle af nøgletallene fra før. For antallet af trades fra i den strategi, at vi backtest, jeg viste tidligere, det var 1600 et eller andet. Men det er helt vildt afhængigt af, hvor mange, altså hvad er kravene til, hvor meget den skal stige, og hvor meget, altså om aktien skal være nogle af de mest stigende aktier eller ej. Her kan man for eksempel sige, hvis du kun vil kigge på den ene procent af aktierne, der er allermest stigende, så er der altså ret få trades i forhold til, hvis du kigger på 20% af de aktier, der er allermest stigende. Og skal du sætte det første kriterie til at være 30%, eller kan du måske sige, at jeg kigger bare på alle aktier, der er steget 20% eller derover. Og så kan du sige, jeg kan for eksempel fortælle, at hvis du bare ændrer lidt i den her, så kan du gå fra 1600 trades til 16.000 trades. Og der er edge i de her handler. Så kan du kigge på holdingperiode, hvor lang tid du gerne holde disse positioner. Det afhænger enormt meget af risikostrategien. Hvis du har en risikostrategi, der er ret passiv, så kan du måske ende med at holde i uger og måneder. Hvor hvis du har en meget aktiv risikostrategi, kan du måske holde i timer eller dage. Så kan vi sige en win rate. Jamen, hvordan er en win rate? Det er jo, hvor ofte man har en profit i forhold til tab. Det er enormt afhængigt af risikostrategi, og vi kommer til at kigge lidt på det her lidt senere. Dit forventelige win og dit forventelige tab i gennemsnit er meget afhængigt af risikostrategien. Din profitfaktor er også ekstremt afhængig af risikostrategi. Og til sidst er din stabilitet for systemet meget afhængig af antallet af trades, din profitfaktor, din risikostrategi og din win rate. Så bare fordi man nu har en måde at identificere aktier på, som ofte performer godt, så betyder det absolut ikke, at man har et vindende system endnu. Og lad mig lige prøve at dokumentere det her lidt bedre. Så hvis vi kigger på det her lille Excel screenshot, så har vi dage på den øverste afkast i bunden. Og afkast, det er det gennemsnitlige afkast på tværs af alle aktier, der har performet det her setup. Vi lavede meget lempelige regler for den her identifikation, så det er 16.000 aktier, det her det er bygget på. Og der kan vi se, i slutningen af den første dag, så er der et forventeligt afkast på 0,8%. Hvis vi kigger på dag 2, og dag 3 og dag 4, så stiger det her i det forventelige gennemsnitlige afkast. Betyder det, at man vil holde den så lang tid? Det gør det faktisk ikke. For det her, den måde, det er udregnet på, det er bare, at du går lang, når den bryder ud, og så holder du den 1, 2, 3, 4, 5 dage. Og det er jo så der, vi kan se de forskellige afkast.
Her kan vi se også, at hvis du holder den 50 dage, så er du op på 6,9%. Betyder det så, at det her det er langsigtede investeringer? Det gør det absolut ikke. For det kan godt være, at de her aktier stiger mere, når de stiger, men de falder altså også mere, når markedet falder. Så hvis du holder en langsigtet investering, så kommer dit drawdown til at være meget større end indekset og omvendt. Det betyder dog ikke, at der er ikke noget at hente, fordi at få et forventeligt afkast på et par procent i løbet af 1-2-3 dage er faktisk rigtig meget at arbejde med. Og lad os prøve at forstå det her en lille smule bedre. Og nu er vi jo nede i en del, som jeg er ret glad for, som jeg er blevet bedt om. Mange, meget feedback fik jeg sidst om at holde det her til det kortere. Så det skal jeg prøve. Jeg håber, I kan se min skærm nogenlunde klart og tydeligt. Det vi kigger på nu, det er en oversigt over de forskellige risikostrategier. Her ser vi antallet af handler, og der kan vi se, at der er omkring 16.000 handler. Og så kan vi se på, hvad er det forventede gennemsnitlige win, det gennemsnitlige loss og winraten, hvis vi bruger forskellige risikostrategier. Her skal vi være opmærksom på, det er fuldstændig samme måde, vi identificerer aktier på. Det er fuldstændig samme måde, vi går ind i aktier på. Det eneste, det her afhænger af, det er, hvordan vi går ud af aktier. Og der kan man altså se, at vi svinger ret voldsomt. Hvis vi bruger low of day, så har vi altså en win rate på omkring 9%, hvor hvis vi bruger, lad os sige den her for eksempel, hvis vi bruger RSI på om RSI-værdien for aktien er under eller over 70 på en 17-dages glidende periode, så har vi altså en værdi på en win rate på 49%, så det er en meget, meget stor forskel. Herude kan vi kigge på profitfaktor og Kalmar ratio. Så vil jeg lige hurtigt springe over selve R-udregningerne, men håbe på, at de fleste er opmærksom på R-udregninger, og hvordan man kan bruge systemer til R-udregningen. Og så kan vi altså se på, hvilke nogle strategier performer bedst. Og helt kort kan vi se, alle de her forskellige strategier har jo et forventeligt positivt afkast. Det performer okay, men der er altså en meget, meget stor forskel på de forskellige strategier, hvordan de performer og hvordan de kører. Så trods man er kommet meget langt med selve identifikationen af setupet, og man er klar til at tage traden, så er der altså en verden til forskel, hvilke positioner man rent faktisk tager. Og hvad jeg har identificeret, det er, at det fungerer faktisk rigtig, rigtig pænt at komme ud af de her aktier rigtig hurtigt, med mindre at de performer rigtig godt. Og det er lidt det, vi ser med RSI-strategierne her. Vi kan også se, at low of day performer pænt. Vi ser, at average true range performer pænt, og så performer, altså hver en par andre ting, der performer pænt, men grundlæggende er det ligesom det, vi kan trække ud af det. Og det er også derfor, at i den Telegram-gruppe, Erik nævnte tidligere, der vil det tage udgangspunkt i en RSI-strategi. Dog håber jeg, at I alle sammen kan se, at i behovs, altså den specifikke risk-strategi er ikke så vigtig. Det er relativt vigtigt, men andre risk-strategier virker også, så der er ret stor mulighed for at tilpasse det her system til jeres behov og ønsker. Sådan. Så hvis vi tager et lille skridt tilbage, så har vi altså nu et system, som kan følges, som I har fået den grundlæggende forståelse af det. Der er selvfølgelig betydeligt flere ting, som vi ikke kan nå at komme ind på her på den her lille time, som I kan følge, og som har en grundlæggende edge. Det er long edge, den har på at købe aktien, og edgen er faktisk aktiv, om man følger et eller et andet risikostrategi. Så man har faktisk mulighed for at tilpasse det. Nogle vil måske hellere have en meget lille win rate, andre vil have en meget større win rate. Det kan være, at man har lyst til at gå langt med en stor del af sin portefølje, og nogen vil gøre det med en mindre del af sin portefølje. Yes. Til sidst, før vi måske tager nogle spørgsmål, vil jeg lige gå igennem nogle historiske highlights. Spring over historiske highlights og gå direkte til, hvordan jeg ser i hvert fald min algoritme frem til udviklelse, og forhåbentlig inspirere nogle af jer. I slutningen af det her år vil jeg have 20 ukorrelerede algoritmer, som vil have en korrelation med det samlede marked, der er meget, meget tæt på 0. Det vil altså sige, at det samlede marked, om det stiger eller falder, har ikke den store indflydelse på mine algoritmer. Tværtimod har det kun indflydelse på mange trades, der er for mine algoritmer.
Det forventede årlige afkast vil ligge til 1-4 gange mit maksimale drawdown, hvilket slår indekserne helt enormt. Og forhåbentlig er i line med nogle af de resultater, jeg fortalte om tidligere fra andre folk, der har gjort det samme. Jeg vil lige gøre det helt klart, at så vidt jeg, eller i hvert fald fra min side, så er det muligt for jer at følge de kanaler, der er blevet de trades, den her algoritme tager. Og jeg vil lige kort vise, hvordan det egentlig ser ud. Det her, det er kanalen, og hver eneste gang, der kommer, I bedes lige læse meget, den her meget lange besked igennem, så I har indblik i, hvordan det foregår. Og så når der kommer en trade, så skriver hvor i det her billede, så kan I se tidspunktet, den kvalificerer sig på, symbolet, navnet, det target entry, som man skal gå efter, eller noget i det område, og så positionsstørrelsen ifølge algoritmen, og til sidst en score. Der er tre forskellige scorer, og rød er så et marked, hvor man ikke har lyst til at handle det i, og det er jo fordi markedet har været ganske faldende her lige på det sidste. Og så ligeledes får man besked, når man er gået ud, og så kan man så gå op og kigge på selve aktien her. Det er så den, man er gået ud af her. Denne specifikke risikostrategi, der bliver brugt på nuværende tidspunkt, er i RSI'ens område, og det kan godt ændre sig på sigt i takt med, at det bliver mere profitabelt, for eksempel at holde i længere perioder, hvis markedet går ind i en trending opadgående periode. Og forresten, det skulle I måske lige fornævnt, Herculeas er den quantfond, jeg har intention om at oprette i fremtiden, når alle algoritmerne er færdige, og det er derfor, der står Herculeas. Yes, det var egentlig grundlæggende det, jeg havde at sige. Jeg håber, at nogle af jer måske er lidt mere enige med min startende hypotese, end I startede ud med at være. Hvis der er nogle spørgsmål, er I meget velkommen til at stille dem. Jeg tror dog ikke helt selv, jeg kan se dem, Erik, så det kan være, at du er nødt til at spørge. Tusind tak for præsentationen, Jacob. Jeg synes, det var meget pædagogisk og meget interessant. Altså, der er ikke så mange spørgsmål, men der er nogen, der er sådan lidt forvirret, og sådan, det tror jeg handler om det her, omkring det her med, hvordan man egentlig selv handler der. Altså, du viste regnearket. Og sådan som man skal forstå det, det er jo, at du har testet en masse forskellige måder at komme ud og ind af markedet. Og det du viser her, det er så, hvad er den bedste metode? Og måske kan du sådan helt konkret fortælle om en konkret handel, hvornår du så vil gå ind og ud. Det viste du jo faktisk, men det kunne måske være meget interessant, at du lige viser det under den forestilling, at man faktisk kunne tage handlen selv manuelt. Og så ved jeg godt, det bliver enormt indviklet. Så man skal gøre det manuelt, men så er jeg sikker på, at folk måske i højere grad forstår det. Kan vi prøve yes, det? Det kan du bruge. Absolut. Der er jo faktisk, der har været et par handler i dag jo. Så den ene var VTI. Og der kan man se her, vi har en aktie, der har været stigende over en periode. Den har så steget 96%. Det kan selvfølgelig også være, at den her periode, den tager det fra. Det kan jeg ikke helt gøre at fortælle. Så har vi haft en sidelæns bevægelse. Det er det, vi ser her. Og i dag brød aktien så ud. Den brød ud over kurs 7,99. Og det er simpelthen der, vi ser udviklingen. Så hvis vi lige prøver at hoppe ind på en lidt kortere graf, 5-minutters grafen, så kan vi se, at det er sådan aktiens udvikling. Så man vil altså have købt her i 7,99 eller omkring der, hvilken pris man nu end får. Og så vil algoritmen fortælle, hvornår man skal gå ud. I det her tilfælde, som ofte sker på de her aktier, så har vi noget, hvad man kalder et initial stigning. I det her tilfælde steg den, men nu er den så ned igen. Og hvis man bruger ASI som risiko på den her, så jeg kan lige lægge den op, hvor det så I kan se det alle sammen. Lad os sige, at man bruger ASI 14. Så kan man se, at det er ret usandsynligt, at ASI 14 kommer over, fordi den lukker rød. Så med mindre aktien stiger 20-30% nu, så vil algoritmen gå ud af den her position i slutningen af dagen. Og det vil den altså så gøre til et tab på, hvad der lige nu ligner 8 cent. Og det er sådan, man vil tage traden. Og så kan det være, at man siger, det kan godt være, at ASI performer pænt, men det er simpelthen for korte trades til mig. Jeg har ikke så meget tid. Så kan det være, at man kan sige, okay, jeg kan også vælge andre risikoniveauer at bruge. Vi kan bruge SMA 20. Det performer også pænt. Ikke lige så pænt, men så kan du lægge et moving average ind,
på 20. Og så er risikostrategien jo så i det her tilfælde bare, at du går ud, hvis den går under et 20-dages glidende gennemsnit. Så i det her tilfælde vil du ikke gå ud i slutningen af dagen. Du vil først gå ud, når den går under et 20-dages glidende gennemsnit. Hvis din risiko er 20-dages glidende gennemsnit, som er noget længere væk, så har du altså positioner i noget længere tid. Du har måske positioner i en 5, 10, 20, 30 dage i sådan give and take, hvor hvis du bruger en ASI-strategi, som er noget mere aggressiv, så går du altså meget, meget hurtigt ud, ofte i slutningen af dagen, medmindre den performer rigtig pænt. Så det er sådan, man skal se det. De identifikationskriterier, jeg har fået her, skal ses som at være en måde, hvorpå man kan finde en aktie, som faktisk har en relativt pæn edge, som jeg lige kan hive op igen hernede på de her procenter over tid, som bare er i løbet af et par dage. Og de forskellige risikostrategier er så, hvordan er det, vi kan identificere det her setup? Hvordan vi kan handle det her setup? Og grunden til, at der også var lidt snak om antallet af trades, det var jo, at man kan jo lægge en masse kriterier ind. Så kan man sige, at jeg vil kun handle de 1% af aktier, der er steget mest, eller jeg vil kun handle aktier, som har steget 30% den sidste måned, i stedet for over de sidste par måneder. Og så er der rigtig mange måder at begrænse sig på, men der er også rigtig mange måder at åbne det op på. Og det her, det er altså på tværs af alle de forskellige kategorier af aktier. Så derfor er det en ret stabil edge at arbejde med. Niklas han spørger, og det er et spørgsmål, som vi får rigtig meget. Det er, hvis du laver 10 handler, hvor mange af de her handler vinder sig, og hvor mange taber? Jamen det kan jeg jo så faktisk vise. Det kommer jo an på, hvilken risikostrategi du bruger. For hvis du bruger den her risikostrategi, som teknisk set performer rigtig pænt, så vinder du altså, af 10 handler, vinder du nok kun én handel. Men når du så vinder en handel, så vinder du 10,7 R, og når du taber en handel, taber du altså kun minus 0,6. Så du har faktisk et rigtig pænt overskud i slutningen af en masse handler, men på en enkelt handel vil du højst sandsynligt tabe. Hvorimod, hvis du valgte en af de andre risikostrategier med en højere win rate, så vil du så nogenlunde vinde halvdelen af dem. Okay, så, og dem, hvad skal man regne med der? Man skal ikke blive skuffet, hvis man taber en handel, vel? Fordi man skal bare vente på, at der så kommer en raket netop. Absolut, man skal ikke blive skuffet. Hvis vi kigger på tradesene, det her system producerer, så oplever vi ofte, at omkring 95% af alle trades, der kommer, de udligner lidt hinanden. Det vil altså sige, at du har nogle winner, du har nogle tabere. I det store hele går du lidt sidelæns. Og så engang cirka 1 ud af hver 20. trade, det er altså der, hvor pengene rent faktisk kommer. Det er nogle rigtig store trades, det er måske nogle trades, der stiger en 30-40%, 50%, som virkelig tjener pengene til systemet. Man ved ikke, hvornår de kommer, man ved ikke, hvilke aktier det kunne være. Det kunne lige så godt have været VTI, men som vi kan se nu, er det jo så nok ikke VTI, som giver den her trade. Lad mig lige hoppe over til Excel-lakket, sådan der. Så det er sådan, man handler de her systemer. Og det er jo det, jeg personligt havde meget svært ved, da jeg startede. For der synes jeg, jeg blev ved med at tænke, at jeg kunne slå mit eget system, og det kunne jeg simpelthen ikke. Okay, det er interessant. Så spørger Ernst, om der er noget, der har overrasket dig, som ikke virkede. Altså er der nogen af alle de her forskellige indikatorer, som har vist sig at være noget baloney? Ja, det er der faktisk rigtig meget, der har været. Jeg har ikke helt tid til at gå ind i det, men det er et meget stort emne. For eksempel har jeg testet for alle fundamentale data og tænkt, der må være nogen form for fundamental data, der har en indflydelse på den her udvikling. Og jeg har ikke fundet noget som helst fundamentalt, der gav mening. P-værdi, størrelse, shares outstanding, om de tjener penge eller ej, hvor mange penge de tjener, om der er vækst i antallet af medarbejdere, der har intet fundet, der havde den mindste indflydelse overhovedet. Tværtimod fandt jeg ud af, og det er jeg rigtig glad for, at jeg har fundet ud af, for det bekræfter lidt min egen mening, jeg ved ikke, om det er den rigtige måde at se det på, men det var, at aktier, der er lidt lavere prissat, performer typisk meget bedre. Den her strategi virker ikke på højt prissatte aktier, så du vil typisk ikke være i stand til at handle den her strategi med profit, hvis du handler på aktier, der koster altså flere hundrede dollars. Jeg har faktisk fundet ud af, at de performer absolut bedst med aktier, der koster mellem 1 til 27 dollars. Og det tror jeg primært skyldes, at konkurrencen i de her markeder er meget mindre, og at bevægelserne i langt højere grad er drevet af retail investors og discretionary traders, som er lidt nemmere at spille mod end de store konkurrenter.
Okay, så prøv at fortælle lidt om det her med, lige i øjeblikket har markedet været nedadgående i lang tid. Og så virker systemet måske ikke, eller hvordan skal man reagere i en nedadgående marked? Det er et rigtig godt spørgsmål, og lad mig lige vise det. Hvis vi tager et kig på S&P, og så kan vi hive et glidende gennemsnit op, så har vi, og det 200 glidende gennemsnit er et rigtig, rigtig pænt glidende gennemsnit, som langt de fleste algoritmefonde bruger i mere eller mindre grad. Så skal man være opmærksom på, at long-strategier virker ikke, når hele markedet falder. Så long-strategier virker i den her bevægelse, når den stiger. Det virker også i den her bevægelse, når den stiger. Det virker også lige for tiden lige nu. Men i de her lange bevægelser, når det falder, eller midt under corona, så virker de ikke. Så derfor kan man grundlæggende sige, at hvis du ikke handler systemet, når det er under sit 200-dages glidende gennemsnit, så er du ret sikker. Med det sagt, så er der jo nogle meget store stigninger, når et bæremarked er slut. Meget, meget store stigninger. Vi kan for eksempel lige rulle tilbage til... hvis jeg ellers skal finde ud af det. Vi trækker den bare lige tilbage til 2008. I den her periode herfra hertil og fremad, så var der faktisk rigtig, rigtig stor profit i langt de fleste long-systemer. Og det er jo klart, fordi selve indekserne tjener jo... indekserne tjener jo rigtig mange procent. Men hvad er der så fordelen ved et long-system mod bare at være investeret? Det er, at du kan godt ligge og handle det her long-system her, og være opmærksom på, at du taber nok lidt penge i starten. Men hvis du så får bunden med, fordi du ligger og handler det i den her periode, det er ikke fordi du forudsiger bunden, så tjener det faktisk sig selv ind og lidt til. Teknisk set, fra et meget teknisk perspektiv, kan du handle det her long-system gennem hele det her fald, og stadigvæk have et overskud på den anden side. Men det er jo ikke rigtig noget, man vil gøre. Og lige nu er vi jo i en krise, hvor markedet falder. Der er mange, der siger, at markedet allerede har ramt bunden. Nogle siger, at det ikke har. Jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg tror. Det vil ikke komme helt bag på mig, hvis det har ramt bunden. Det vil heller ikke komme bag på mig, hvis det ikke har. Dog kan jeg fortælle, at... Okay. Det er noget forudsigelse. Ja, men altså, det er jo, altså, jeg ved det ikke. Jeg har i hvert fald ikke tjent nogen af mine penge på at forudsige, hvor markedet skal hen. Så det, jeg bare prøver at forudsige, det er, kan jeg ligge og handle nogle systemer nu, som sætter mig i en rigtig god risikojusteret afkastsituation? Og det kan jeg. Jeg kan blandt andet handle det her system. Og hvis markedet nu falder igen hernede til, og vi er ude af den her stigning, så kan jeg jo bare stoppe med at handle systemet igen. Så går scoren herindefra for at være gul til at være rød. Og hvis markedet derimod stiger rigtig pænt, så har jeg faktisk et ganske flot afkast. Og så når vi eventuelt er over vores 200-dages glidende gennemsnit, så går scoren jo for at være rød eller gul til at være grøn. Og så vil du kunne handle det igen hele tiden. Okay, Jacob. Vi er snart nået i timen, men jeg kunne egentlig godt tænke mig, at du lige forklarer det. For det er jo ikke sådan noget med, at du vågner op i morgen, og så sætter du dig ned og putte nogle tal ind. Altså det her, det har jo været en meget lang proces, og utrolig meget regneark, og en computer, der har stået dag og nat og tykket på de her ting. Kan du prøve at fortælle lidt om processen, så folk har en idé om, hvor svært det er at finde en edge i markedet? Ja, det har virkelig, virkelig været en langhåret proces, må jeg sige. Altså selv lige nu, ved siden af mig, står der nu en stor server, der ligger og kæmper sig igennem alt aktiedata fra de sidste 22 år, for at analysere nogle andre systemer. Det er virkelig en lang proces. Det er en meget hård proces også. Der er der flere gange, hvor jeg tænkte, det går jo ikke. Jeg må jo tilbage til mine short-systemer. Men heldigvis kludte jeg på lidt endnu. Jeg har brugt rigtig, rigtig, rigtig mange timer på at sidde og bygge det her. Og trods at man har en nogenlunde idé om, hvordan det her system virker, går det altså meget hurtigt op for en, at bare fordi folk har tjent relativt store procenter gennem årene, så er det altså overhovedet ikke et nemt system at handle. Og så tænker man, de her, altså, det virker som nogle relativt nemme regler at følge, og det er det skam også, men der er godt nok mere til det, for hvis du ligger og handler det her system uden en korrekt risikostrategi, når markedet falder, jamen så er du ret hurtigt out of this game. Hvis du vælger den forkerte risikostrategi, for eksempel ham jeg lod mig inspirere af, nu handler vi så overhovedet ikke samme system længere, men eller lidt i det samme dur. Han bruger SMA 10 som hans risiko. Og han overholder det næsten aldrig. Han ligger selv og går ind og ud, som han mener. Altså han har jo en meget discretionary tilgang til det her.
Og det kan man godt lidt tillade sig, fordi edgen er relativt stor, så det gør ikke en kæmpe forskel, om man går ud her eller der i det lange løb. Men han har jo oplevet udfordringer. Så var en anden stor udfordring, jeg oplevede, det var, at når markedet ændrer grundlæggende karakter, som det for eksempel gjorde her under 2021, hvor vi faktisk så, at tech-aktier og healthcare-aktier alle sammen var faldende. Vi havde jo lidt et hidden bear-marked i 2021, men der steg commodities og utilities-aktier så meget, at det hævde hele gennemsnittet op. Det har jo faktisk været en stor udfordring for et breakout-system, som typisk ligger og handler de her tech og healthcare og forskellige typer aktier, der ikke er i commodities-sektoren. Så det har virkelig været en lang proces, og heldigvis har vi kommet frem til et system nu, som performer relativt stabilt, også i høj grad på grund af de her risikostrategier, som er i stand til at identificere, om markedet er stigende eller faldende, med sådan en meget blød indikator, eller ikke blød, men meget klar indikator, der hedder det 200 dage siden gennemsnit på indekserne. Og når systemet performer, så outperformer det ret markant. Så hvis vi lige kort tager et kig på grafen igen, så skal vi altså være opmærksom på, at en ændring på en, jeg ved ikke, om I kan se tallene her, det kan være, at jeg lige skal zoome lidt ind. Så en ændring på en, nu er det så lige millioner, men en ændring på 1 million, det er faktisk en fordobling, fordi det er i en logaritmisk graf. Så ændringen fra 1 til 2, det er jo så en fordobling, og fra 2 til 3, det er en fordobling af den allerede fordobling, og fra 3 til 4 er en yderligere fordobling. Og der kan vi altså se, at det er altså et relativt pænt system, det her. Det giver virkelig flotte risikojusterede afkast. Og det er jeg egentlig meget stolt over. Jeg glæder mig meget til at handle det hele er sat op. Jeg venter blot nu på, at scoren ændrer sig for at være rød til at være gul, og det vil I så sagtens kunne følge med i gruppen. Og jeg har meget store forhåbninger og forventninger til dette system. Jamen Jakob, tusind tak. Vi har jo haft fornøjelsen af, at du er kommet ind på vores kontor. Nogle gange ked af det, opgivende, og andre gange virkelig begejstret, og næsten ikke til at styre, fordi du havde fundet en edge, som ja, du næsten havde opgivet. Det var lidt væk i vej. Fantastisk rejse at følge, og vi er super glade for og spændte over, at det nu er lykkedes at finde en strategi, som vi jo så også sender signaler ud om, og jeg tager lige skærmen tilbage her. Så jeg lige endnu en gang kan vise, hvor det er, det der er blevet spurgt rigtig mange gange til. Man går simpelthen ind på daytrader.dk, og så trykker man på banneret her, og så tilmelder man sig, og allerede i morgen begynder vi at udsende dine handler i trial-kanalen, og så kan man følge der. Man kan også selv prøve at handle det, men som vi har lært, så kan det være ret svært at holde styr på det hele. Så det nemmeste er at følge dig på kalenderen der. Det blev de sidste ord, Jacob. Jeg ved ikke, om du har noget at tilføje. Jeg synes, det har været super spændende og rigtig, rigtig pædagogisk. Og det har givet et godt overblik over, hvor meget der skal til for at finde en strategi. Og hvordan man så kan handle en, som faktisk virker. Jamen, jeg har nu ikke mere tilføje. Jeg håber, det var lidt mere pædagogisk end sidst. I hvert fald var det min intention. Om det så lykkes, må man jo må afvente at se. Jeg synes, det lykkes, og folk virker begejstrede. Så tusind tak for det. Vi ramte en time helt præcist. Jeg sender en mail ud her om få minutter angående kanalen, og så kan man gense videoen, webinaret om nogle dage, når vi lige har fået ordne optagelsen, den får I også på mail. Og så er der kun tilbage at sige tusind tak for i aften, og vi ses forhåbentlig en anden gang. Godt. Tak for det allesammen.